For dem af jer, der ser med for første gang, så hedder jeg Michael, og jeg er PhD-studerende ved Københavns Universitet inde på Kemisk Institut. Og jeg tager lige hurtigt og tjekker en gang her. Det tyder på, at lyden går igennem. Og jeg vil prøve at, i de her karantænedage her, give et indblik i historien bag de her lægemidler, som i øjeblikket bliver testet imod coronavirus. Jeg vil prøve så godt jeg kan at give et populærvidenskabeligt, hvad skal vi sige, indblik i den videnskabelige litteratur, så I forhåbentlig kan blive lidt klogere på, hvad der er op og ned. Så det her lægemiddel klokin er et lægemiddel, der har eksisteret siden 1934, og da jeg i sidste uge annoncerede, at jeg ville lave et videoforedrag om klokin, der havde jeg ikke forestillet mig, at der i mellemtiden ville opstå så meget fos og hysteri omkring lige præcis det her lægemiddel. Så jeg har faktisk måtte sådan virkelig tage mig i agt i dag i forhold til, hvad jeg siger om det her, fordi det er pludselig blevet et emne, der faktisk potentielt er forholdsvis kontroversielt. Det kommer jeg til at fortælle noget mere om. Men i dag der kommer jeg til at lige forklare kort, hvorfor at jeg synes, det er interessant at fortælle historien om klokin, lidt omkring, hvad der er i nyhederne for tiden. Og så kommer jeg til at tage jer helt tilbage til rigtig gamle dage, hvor vi kan snakke lidt om behandling af malaria, som det her lægemiddel oprindeligt var udviklet til. Og lidt omkring, hvordan det blev opfundet. Og så kommer jeg ellers til at tage jer igennem, jeg kommer ikke til at fortælle om klokins effekt i malariabehandling, men snarere sådan, hvad man har brugt det til efterfølgende. Og prøver at sætte nogle af de nyheder, som vi hører for tiden, nogenlunde perspektiv. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang, der er en, der spørger her i chatten, hvor lang tid jeg regner med at fortælle. Jeg håber på at kunne være færdig med den første del her i løbet af omkring 45 minutter. Så jeg håber, man kan holde ud og se med så længere, ellers så kan man jo bare se den færdig på YouTube efterfølgende. Og til slut, så vil jeg prøve at runde af med en konklusion og måske lidt en diskussion af, hvad der foregår i øjeblikket. Så holder vi en pause, hvor man lige kan nå at sunde sig lidt, og så efterfølgende vil jeg gennemgå syntesen af det her stof. Og der har jeg også fået nogle inputs fra nogle andre kemikere, som er kommet med deres bud på, hvordan man kunne tænke sig at syntetisere det her stof. Men det er mere for et kemifagligt publikum, så der er niveauet lidt anderledes, og det er ikke nær så populært videnskabeligt. Men lad os prøve at kaste os ud i det. Der var for ganske få dage siden, så den 21. marts, det er 3 dage siden, var der den her nyhed om, at et dansk hospital nu vil teste malariamedicin som kur mod coronavirus. Og det er et samarbejde imellem Thomas Benfield og Stig Eggert, som så skal til at undersøge netop klokin som behandling af coronavirus. Og Stig Eggert her, han er i de seneste dage blevet lidt en kontroversiel skikkelse, fordi det viser sig, at han selv fra sin lægepraksis har udskrevet klokin til folk, der var i risikogruppen for at få coronavirus, til trods for, at det er et lægemiddel, som ikke er godkendt til behandlingen af coronavirus, og fik en temmelig voldsom kritik fra Lægemiddelstyrelsen for det. Det er noget, jeg kommer til at vende tilbage til, men under alle omstændigheder, så er vi i hvert fald nu i gang. Jeg tror, det er faktisk fra den uge her, er der gang i en test på Hvidovre Hospital med det her lægemiddel. Så det bliver meget spændende at følge med i, hvad der sker der. Og Danmark er ikke det eneste land, hvor vi gør det her. Korea lavede for nylig sådan en, det er en fransk artikel, det er den her, jeg skulle have fat i. Så det her, det er fra et koreansk nyhedsmedie, som fokuserer på medicin, som handler om, at der er nogle koreanske mediciner, og der er nået frem til nogle retningslinjer omkring, hvordan man skal behandle folk med klokin, hvor de blandt andet anbefaler daglig behandling med klokin eller med nogle andre antivirale lægemidler. Men det er også noget, som jeg kommer til at vende tilbage til, at muligvis er noget, der nok lige burde have ventet lidt med. Og slutligt vil jeg gerne lige slutte med en nyhed fra Frankrig, fordi vi kommer til at slutte af i Frankrig, og jeg kommer til at vende tilbage til den her nyhed, som handler om, at man har fundet, det mener den her nyhedsartikel i hvert fald, at der er gode beviser for, at det virker mod coronavirus. Der er jeg lidt uenig. Og der er nogle kommentarer i den her artikel, som jeg gerne lige vil vende tilbage til senere. Så der er meget fos omkring det her lægemiddel nu. Det havde jeg slet ikke forventet.
Så det er sådan lidt, jeg skal nok prøve at træde varsomt, men stadigvæk komme med noget, I kan bruge til noget. Men først og fremmest, klorokin startede som et lægemiddel til behandling af malaria. Og jeg har lavet sådan en lille slide her til at prøve at vise lidt historisk, hvad der skete her. Så malaria er en sygdom, som bliver overført af en parasit, der ofte bliver typisk bliver båret af myg. Og faktisk helt tilbage til 1600-tallet, der har man behandlet folk, der led af malaria med kinin, som er et molekyl, der ser sådan her ud. Og det blev så isoleret noget senere i omkring 1820 fra barken fra kinatræet. Så det er der sådan et lille fint billede af her. Det er barken, omtaler man også som kinabark. Og jeg har faktisk en pose med kinabark liggende ude i mit køkken. Men det er så i sådan en situation, at jeg må erkende, at det er nok ikke alle, der er blevet hipster nok til at insistere på at lave deres egen tonicvand. Men det er nemlig smagen af kinin, vi kender som den her bitre smag i tonicwater. Og det har været et meget populært middel mod malaria, og var helt almindeligt overalt i verden. Oprindeligt voksede de her træer i Sydamerika, men det hollandske østindiske selskab, som havde et logo, der tager sådan ud, de fragtede det til Indonesien og nogle lande i nærheden, som ligger her, som var nogle hollandske kolonier på det tidspunkt, og begyndte så at have næsten hele verdens produktion af kinin i de her lande her. Problemet var så, da 2. verdenskrig brød ud, og der blev ført meget krig i malariaplagede områder, der invaderede Japan altså hele området her, og dermed afskar de allierede tropper fra at kunne få kinin. Så det gav anledning til, at man var nødt til at begynde at bruge nogle alternativer. Og her kom atabrin, som det blev markedsført, og det var navnet på lægemidlet, men det aktive stof her hedder kinakrin. Det blev introduceret i 30'erne og blev brugt af de allierede tropper under hele 2. verdenskrig. Problemet med atabrin, det er, at selvom det virker ret godt, så har det en bivirkning, som er, at det giver anledning til sådan en gulfarvning af huden. Så det her det er faktisk to billeder fra en relativt ny artikel, som man bruger også det her lægemiddel mod forskellige former for gigt, tror jeg det er. Jeg kan ikke huske det helt præcist. Men det her det er et billede af en patient fra før hun begyndte at tage atabrin og efter, hvor man kan se en meget tydelig affarvning af hendes hud, og man skulle vist også få sådan lidt gule øjne af det. Det er lidt specielt. Så det er ikke det mest populære malariamedicin, og var det bestemt heller ikke under krigen. Det er generelt ikke noget, soldater bryder sig synderligt om. Så der var ligesom brug for et alternativ. Og det er her, klorokin kommer ind i billedet. Og klorokin har en lidt interessant historie, som vi vil prøve at belyse nu, de næste formentlig 10 minutter her. Det ser lidt anderledes ud end kinakrin, men har visse ligheder. Det blev første gang syntetiseret i 1934. Så valgte man at prøve det og teste det på dyr og se, virker det her imod malaria? Det blev man indlemmer sig selv om, det var det ikke særlig godt til, og så droppede man det. Så det var i Tyskland. Så i 45 syntetiserede amerikanerne det og fandt ud af, at det var kanon. Og efterfølgende blev det mest populære malaria-præparat i verden de næste, jeg tror næsten 80 år. Og vi kan lige prøve at tage, for at bringe noget kemi ind i det her, og sammenligne de her tre forskellige molekyler. Så over til venstre har vi kinin, så har vi kinakrin og klorokin til sidst. Vi kan se, at fælles for de tre er, at vi har den her kinolin-agtige kerne. Det er selvfølgelig ikke helt kinolin det her, men vi nærmer os. For kinakrin har vi den her metoxy-substituent. Det har vi også i kinakrin. Og for klorokin og kinakrin har vi flere ligheder, at de begge to har den her 7-kloro-substituent. Så det er nummereringen for kinolin følger det her. Så klor sidder på position 7. Og så har de begge to den samme 4-amino-substituent. Så det er forholdsvis beslægtede molekyler, og synes jeg umiddelbart temmelig interessant at se den her sammenligning. Og en lille sidste ting, jeg lige vil se, inden vi går videre. Klorokin og den her meget, meget lignende forbindelse af hydroxychloroquin. De kan det samme. De fungerer på meget, meget samme måde.
men de bliver totalt forvekslet i litteraturen. Så det vil sige, at hvis man læser noget om klorokin, så er det formentlig hydroxyklorokin, man læser noget om. Det har i lang tid været det klart mest udbredt af præparaterne, men man skiller altså ikke synderligt imellem dem. De virker meget ens, er nogenlunde lige gode malariamidler og er nogenlunde lige giftige. Men det kommer jeg til at vende lidt tilbage til. For at fortsætte det her historiske perspektiv på klorokin, der vil jeg prøve at vise jer en artikel her fra 1962, så det er en forholdsvis gammel artikel, som er skrevet af Robert Coatney, og handler om pitfalls in a discovery, altså simpelthen, jeg har lyst til at kalde det fejl. Det kommer jeg til at vende tilbage til lige om lidt. Og det her, det er en form for læserbrev, så det er egentlig sådan en presidential address. Så han var præsident for det, der hedder American Society of Tropical Medicine and Hygiene. Og han har valgt at skrive en historie om klorokin, og hvordan at hele det her, det endte. Jeg har markeret nogle ting her, det er ikke alle sammen, jeg kommer til at gennemgå, men historien er egentlig, at i 34 hos det tyske firma Bayer, der begynder en kemiker ved navn Hans Andersag at syntetisere de her forskellige udgaver af de her fire aminokinoliner. Og han når frem til et stof, som hedder resorcin, som står lige ud for min mus her. Det kalder han det. Det er det, vi i dag vil kalde klorokin, undskyld. Jeg skal lige passe på med alle de her ord, jeg har fået forvirret. Og de begynder så at teste i dyr. Jeg kan ikke huske, hvad det er for et dyr, men i hvert fald nogle små dyr af en art, muligvis fugle eller et eller andet. Og finder ud af, at det er alt for giftigt i forhold til atabrin. Så de vælger simpelthen at droppe det. Uden større undersøgelse af det, vælger de bare at sige, at det her det har formentlig ikke nogen som helst anvendelse i mennesker. Vi holder os til at bruge atabrin, som altså var det her lægemiddel, jeg fortalte om tidligere, der kan farve folks hud gul. Og det er noget, som efterfølgende, som man også skriver her, blev kendt i blandt inden for den her tyske medicinalvirksomhed, blev kendt som resorcinfejlen. Det interessante det er så, at efter de her tyske forskere har lagt det på hylden i 35, tror jeg, at de ligger det på hylden, så udvikler de nogle andre lægemidler, blandt andet det, de kalder sansukin, som de mener er bedre. Der går så 10 år derfra, indtil 1945, og det er noget, I kan læse uddybende i den her artikel her. Den er tilgængelig for alle. Der finder amerikanerne ved et tilfælde præcis samme molekyl, og de begynder så at teste, og de kalder det, jeg tror jeg har lige her, de kalder det SN7618, og finder ud af, at det virker betydeligt bedre end atabrin, og det er et lægemiddel, som de så vælger at begynde at producere på stor skala og distribuere bredt. Og efterfølgende, og det er også det, han beskriver i den her artikel, bliver det en kæmpe stor succes, det her lægemiddel, og bliver udbredt i hele verden. Og er stadigvæk udbredt i nogle egne i dag. Og han kommer så til sidst med sådan en lille forklaring her. Så, og det er egentlig noget, jeg vil vende tilbage til, for jeg vil gerne lige prøve at lave lidt kommentar til mit foredrag i sidste uge. Jeg snakkede sidste uge om det her med, at lægemidler kan være promiskuøse, altså have forskellige effekter. Og det, der er interessant ved klorokin, som er det, de har udviklet her, det er jo, at det er et anti... det er tiltænkt at skulle behandle infektioner med en parasit, som giver den her malariasygdom. Men allerede ret tidligt er de også ret bevidste om, at det faktisk også har antiviral effekt. I hvert fald har effekt på andre lidelser også, hvilket er meget interessant. Og det er igen, hvad jeg vil kalde et forholdsvis promiskuøst lægemiddel. Det rammer mange forskellige ting. Det kan der være fordele ved, men der kan i sandhed også være ulemper ved det. Og i 2012, der var der nogle forskere, jeg tror de er fra USA, som, eller er det Tyskland, det kan jeg ikke huske. Det står der her, ja, USA blandt andet. Som skrev et kort review, så det vil være sådan en form for historisk perspektiv på udviklingen af antimalariamedicin. Og det er faktisk meget sjovt at læse det her, fordi man kommer ned til Hans Andersag her, som er vores mand i dag. Der er et billede af ham her. Og det var ham, der udviklede klorokin. Og jeg har taget den her artikel med, fordi at ud over hans fødselscertifikat her, hvilket er meget pudsigt, at det er med, så er der altså også et billede her af Hans Andersags
journal fra laboratoriet, som simpelthen er et udpluk af, hvad han har skrevet ned. Så alle de her strukturer og så videre er skrevet i hånden og resten på en skrivemaskine, som illustrerer, hvordan at hans arbejde har set ud dengang. Det synes jeg er meget sjovt. Jeg forestiller mig, at det er relativt sjældent, at finde nogle halvhåndskrevne dokumenter her fra juli 34, men som handler om hans udvikling af klokin her. Så faktisk lige her ser vi strukturen af klokin fra hans journal. Godt. Så har vi fået udviklet klokin her. Det gik hen og blev det mest anvendte malariamiddel på verdensplan. Klart det mest. Så der bliver spurgt, hvorfor det bliver kaldt promiskuøst. Det er egentlig bare, at det har virkning på mange forskellige lidelser. Jeg vælger at bruge ordet promiskuøst. Jeg ved ikke, om det er en rigtig betegnelse, om man bruger den inden for medicin også. Men i hvert fald et lægemiddel, der har interaktioner med mange forskellige ting i kroppen, og derfor kan virke imod mange forskellige ting. Det kan selvfølgelig også være en kæmpe, kæmpe ulempe. Hvor med alting er, så kommer vi her fra 40'erne. Går der ikke ret lang tid, hvor det her det kun bliver brugt som antimalaria-medicin. Og nu vil jeg springe videre til en forholdsvis spekulativ artikel fra 2003. Og det er noget, jeg kommer til at vende tilbage til. Det her det er ikke en forskningsartikel. Det er det, man vil kalde et personal view. Så det vil sige, at det er nogle forskere, der kommer med en eller anden form for opsummering af, hvad de mener er interessant og spændende og så videre. Og den er forfattet af nogle italienske forskere, særlig ham her, Savarino, og den har titlen Effects of Chloroquine on Viral Infections, an Old Drug Against Today's Diseases. Og den tager udgangspunkt i noget forskning, de selv har lavet på klokins effekt imod HIV, hvor de mener at have set nogle positive effekter. HIV er også en viral eller en viruslidelse. Og i den her tekst kommer de lidt ind på, hvordan man egentlig forestiller sig, at klokin skulle virke imod de her såkaldte enveloped viruses. Det er det, jeg vil kalde en form for indkapslet virus. Og det er egentlig en meget god forklaring, de kommer med her. Jeg har dog lavet en tegning, som jeg håber vil illustrere, hvad de mener, klokin kan gøre i celler, og hvorfor det kan behandle virusinfektioner også, selvom det jo egentlig er et lægemiddel, der er udviklet til at bekæmpe en parasit. Så den her tegning kommer til at kræve noget forklaring. Så lige her, der har vi, hvad jeg har valgt at tegne som et indkapslet virus. Det er det, de kalder et enveloped virus, og både HIV og den nuværende coronavirus tilhører den her klasse af viruser. Og også SARS tilbage fra 2002 til 2004, så det er SARS-udbruddet, der var dengang. Og det vi ser her, det er den lyserøde del her, det er det, jeg har tegnet som en virusmembran, hvorpå der sidder de her små grønne bolde, som vil være sådan nogle relativt store strukturer, som man kalder glykoproteiner. Så det er nogle kæmpe store molekyler, som er en meget, meget vigtig del af den her membran, der er på viruset. Og det vi egentlig skal tænke på et virus som. Et virus er ikke en levende organisme, den har ikke noget stofskifte eller noget som helst. Det er bare en pose arvemateriale. En lille pose arvemateriale med nogle få enzymer i, det er det. Og det som et virus så kan, og det som sådan nogle indkapslede viruser her særligt er gode til, det er, at deres membran på mange måder minder om den, vi har i vores celler. Så det vil sige, at det er en fedtbaseret membran. Og det betyder altså, at de her viruser, de kan penetrere vores celler relativt nemt. Og når de gør det, så kommer de ind i det, vi kalder lysozymet. Så det er et af de mange organeller, der er i vores celler. Og jeg vil lige sige til dem, der sidder derude med en medicinsk baggrund. Det her det er en meget grov nedkogning, så I skal ikke være, det er ikke fordi, jeg siger, at det her det er 100% sandheden. Det er en grov nedkogning af, hvordan det her det fungerer, og det håber jeg er til at leve med derude. Lysozymet er et specielt organel inde i vores celler, hvor de her virus kommer ind, og så går i stykker. Så det vil sige, at membranen bliver nedbrudt, og så skyder den ligesom det her RNA, som er dens arvemateriale, ud. Og formentlig også nogle forskellige enzymer, som den skal bruge. Det, der er det særlige, det er, at på den måde,
så får viruset ligesom kapret cellen. Det vil sige, at pludselig så begynder den at bruge lysosymerne i den raske celle, eller ellers raske celle, til at replikere sit eget RNA. Og når det er sket, så begynder den igen at producere nogle af de her nye membraner, og så skyder den det ud af cellen igen, så vi ligesom har fået dannet nogle yderligere viruspartikler, som så kan inficere flere af de raske celler. Og det er ligesom den måde, at de her indkapslede viruser, de fungerer i kroppen. Og spørgsmålet det er så, hvor i det her system, at kloakin har sin antivirale effekt, fordi der må jo være et eller andet trin her, som kloakin ligesom går ind og afkobler. Og det, de spekulerer på i den her artikel her, eller deres primære tese, det er, at de afkobler produktionen af de her nye membraner. Og årsagen til det er faktisk overraskende simpel. Så vi har kloakin her. Kloakin er et molekyl, der ikke har nogen ladning. Og oven i det, så har det to basiske nitrogener. Så vi har en tertiaramin herude, og så har vi kinolin-nitrogenet her. Og begge to er basiske, det vil sige, at de vil øge pH-værdien i det medie, hvor de er opløst. Lysosymerne er nogle meget, meget specielle organeller inde i vores celler, fordi de helt unikt har en meget lav pH-værdi, det vil sige, at der er ret surt inde i lysosymerne. Det er der en god grund til, at de er. Det tror jeg, man vil kunne finde ret simpelt på en Wikipedia-søgning. Det vil jeg helst ikke gå for meget ind i. Men hvorom alting er, så er den her lave pH-værdi fuldstændig vital for lysosymets virkning. Så egentlig det her lysosym, det er fyldt med alle mulige vigtige enzymer til at danne byggeklodser, vi skal bruge i vores system. Og det virker altså kun, hvis der er surt. Det, der er det særlige, det er, at kloakin, som sin helt almindelige form her, sagtens kan komme ind over membranen ind til lysosymet. Men når det så er kommet derind, så vil det begynde at få en ladning, fordi det fungerer som en base og optager en proton. Så I kan se, at jeg har tegnet den ene her, hvor den har fået en proton, og en her, hvor den har fået to. Og det særlige her, det er så, at når de er blevet ladet, så kan de altså ikke krydse ud af membranen igen. Fordi molekyler, der har en ladning, de kan ikke passere særlig nemt hen over sådan et fedtlag, som er det, der ligesom udgør membranen i sådan en lysosym her. Og det vil sige, at vi simpelthen oplever en akkumulering af kloakin inde i de her lysosymer, og så bliver pH altså omkring 7. Og når pH-værdien er omkring 7, så kan den her dannelse af virusmembraner ikke finde sted. Der sker simpelthen en fejl med den her dannelse af de her glykoproteiner, og det betyder, at den ikke bliver færdig. Så på den måde, der kan man stoppe spredningen af virus, og det er det, man tilskriver den primære effekt af, at kloakin faktisk også virker antiviralt, så kan stoppe virus generelt. Der er en anden metode, hvorpå kloakin, der spekuleres i, at kloakin kan stoppe sådan et system her, det er simpelthen allerede herop. Og jeg tror, det mest velbeskrevet er det her noget, men der er nogen, der spekulerer i, at hvis kloakin allerede har været inde i lysosymerne, altså hvis man behandler folk med kloakin, så vil den her, sprængning af virusmembranen slet ikke finde sted. Og det har den konsekvens, at det her afmateriale aldrig vil blive frigivet inde i vores lysosymer, og vi derfor ikke vil få den her spredning af nye viruspartikler rundt i kroppen. Så umiddelbart et meget simplificeret billede her af, hvordan at det spekuleres i, at kloakin kan hindre spredning af virus. Men det skal lige understreges, og det er meget vigtigt, at det her det faktisk er noget, der er relativt dårligt forstået, til trods for, at kloakin det er et lægemiddel, der har været på markedet i snart 80 år. Det er ikke 100% forstået, men det er umiddelbart det her, jeg har stødt på flest artikler, der mener en tilfælde. Godt. Så prøver vi at hoppe tilbage til den her artikel fra 2003. Så det var den her artikel af de italienske forskere, som jeg har kaldt spekulativ. De havde selv noget erfaring med at behandle HIV med kloakin. Og de tager så til slut i deres artikel, de skriver noget omkring safety considerations, så det vil sige sikkerheden af lægemidlet, hvor de siger, at kloakin generelt er temmelig ufarligt, af den simple årsag, at man har brugt det i så lang tid og virkelig kender sikkerhedsprofilen af lægemidlet. Det er noget, jeg vender tilbage til igen senere, det her. Og de mener, at der vil være en relativt stor effekt i at bruge det her imod moderne sygdomme, hvis vi kan sige det sådan,
Så de skriver i det, har markeret med rødt her, at de vil prøve at diskutere, hvor brugbart det her det er i forhold til at kurere sygdommen, som er en stor trussel i en globaliseret verden. For man må jo sige, at sygdommen som SARS og den vi har nu, SARS-2, at det er noget, der virkelig spredes hurtigt i en globaliseret verden, og vi kan flyve rundt over det hele. Godt. De kommer ned her og kommer med deres sidste hypotese. Hypotesen, the case of SARS. Så vi skal huske, at det her det er lige oven i SARS-epidemien. Den her artikel er udkommet i 2003, så det er lige oven i, at SARS-1 fandt sted. Og der mener de, at baseret på, hvordan at både klorokin og hydroxyklorokin, som er de her to forskellige meget ens molekyler, at de påvirker virus, og så mener de også, at der kunne være interesse i at bruge det imod SARS. Og skriver til sidst, og sidste gang, der tog jeg flere citater ud fra nogle af de artikler, jeg havde, og sagde, det her det er nærmest profetisk. Men der er en stor forskel på at sige, at det her det kunne være interessant at undersøge, og sige, vi tror, at det her kommer til at virke. Den sidste er ikke særlig videnskabelig. Og de kommer med noget til sidst her, hvor de skriver, at de mener, at de gerne vil dele med det videnskabelige fællesskab her, at det er deres spekulative hypotese, at klorokin kan have antivirale effekter, og dermed også kan have en effekt mod SARS. Og at de mener, at de her SARS-udbrud her, de kan komme i fremtiden. Det er det, vi har set her i 2019. Og at man burde have den her klorokin her som mulig behandling stående klar. Så det er meget interessant. Det er meget spekulativt. Der er på det tidspunkt her intet forskningsmæssigt, der peger på noget som helst af det, de siger her. Og det er vigtigt at have med i betragtningen. Men der sker det, at et år efter, der udkommer den her artikel af nogle belgiske forskere. Den udkommer i 2004, så det er lige efter, at SARS-udbruddet er over. Og i den artikel, der har de testet, hvordan at klorokin kan bruges til at behandle SARS, men det er altså i celler. Og det er meget vigtigt at understrege, det er det, man kalder et in vitro-studie. Så det vil sige, at man har nogle små celler i en petriskål, som er inficeret med SARS. Og så prøver man at undersøge, hvordan kan klorokin behandle dem. Og der vil jeg lige prøve at vise jer en enkelt af deres figurer, som er den her, figur 2. Så det vi ser her på x-aksen, det er mængden af klorokin, de har givet til de her celler. Så 0, det betyder, at der ikke er givet nogen behandling overhovedet. Og 256, det betyder, at der er en 256 millimolær koncentration. Så det er altså den højeste koncentration af det her lægemiddel. Og de to forskellige linjer her, de er et udtryk for, hvor mange af de her SARS-viruspartikler var der i de her små prøver af celler. Den ene linje her, det er, og vi kan lige starte med den her, så den øverste af linjerne, det er, hvor behandlingen mod SARS først er sket efter 3 dage, og den nederste, det er, hvor behandlingen er sket efter 1 dag. Og det de kan se, det er, at som de øger mængden af klorokin, som de her celler er blevet behandlet med, så kan de altså se en mindre og mindre mængde af de her SARS-virus i de her celler, de tester. Og de kan også se, at jo tidligere de sætter ind, så det er efter 1 dag, så har de en hurtigere effekt, end hvis de først sætter ind efter 3 dage. Der er dog en ret væsentlig ting, som jeg lige vil understrege med det her diagram, det er, at y-aksen altså ikke slutter på 0. Den slutter på 10.000, og max herop er 10 tiende, som vil være 100 milliarder eller sådan noget. Det er... Nej, det må være 100.000 det der. Men hvorom alting er, det har en effekt, men det er jo ikke fordi, at vi ender med ikke at have nogen som helst måling af SARS efter de her dage. Og jeg ved ikke, jeg synes umiddelbart også, at det lader til, at det flader ud, hvilket jeg ikke helt er sådan personligt blæst bagover om. Altså, man så jo egentlig helst, at den gik mod 0. Anyways, så tillader de sig at konkludere, at hvis SARS dukker op igen, den forsvandt i 2004, så mener de, at det er vigtigt, at man lige prøver at teste klorokin, fordi det er bare tilgængeligt overalt. I malariaplagede lande er det meget almindeligt for folk at ligge inde med klorokin. Så det mener de, det er bare vejen frem.
Så siden den her artikel udkom i 2004, igen en artikel, som ganske vist har nogle videnskabelige resultater, men er forholdsvis spekulativ, synes jeg. Og det er også trods alt kun på celler, hvilket er meget vigtigt at understrege. Der går der ret lang tid, hvor der ikke rigtigt bliver kigget så meget på det her, indtil at vi altså får det her meget voldsomme udbrud af coronavirus i slutningen af 2019 i Kina, som nu er i stort set hele verden. Og i den forbindelse var der flere, der tænkte, okay, vi har jo faktisk engang testet mod SARS-1. Skulle vi ikke lige prøve mod SARS-2? Og her har vi så, hvad er det første studie, jeg har kunne finde i behandlingen af COVID-19, eller den nuværende corona, den sygdom, som den nuværende coronavirus forårsager. Så det vil sige, her der har de prøvet igen at teste to forskellige lægemidler. De har blandt andet testet Remdesivir, som var det, jeg gennemgik i sidste uge. Den video ligger på YouTube til dem, der kunne være interesseret i det. Og Klokin. Og ser, at de faktisk inhiberer den her coronavirus, vi har mødt i år. Der er lige en lille fun fact, jeg vil smide ud til dem, der er vant til at arbejde med at publicere videnskabeligt arbejde. Fordi det her kunne jeg godt tænke mig at prøve på et tidspunkt. De har sendt artiklen ind 25. januar, og den er blevet accepteret den 28. januar. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet i min karriere. Man er som regel heldig, hvis man overhovedet får et svar fra tidsskriftet inden for en uge. Men jeg synes, det her det understreger meget godt, at det her det er altså er den varmeste kartoffel i byen. Det er, hvis man laver forskning i coronavirus lige nu, så får man den fulde opmærksomhed fra tidsskrifterne, og det giver rigtig, rigtig god mening, fordi det her det er noget, som kan have ret stor effekt. Og de tester faktisk 7 forskellige lægemidler. De har dem vist her i den her graf, men det viser sig, at det er Remdesivir og Klokin, som er dem, de synes, giver de bedste resultater. Jeg kommer ikke til at gennemgå alle de her plots her. Jeg kommer til at gennemgå de faktiske data for de her to lægemidler her. Og det, de undersøger, det er 3 forskellige ting, som faktisk er meget sjove. Så de har nogle celler, og det er det her, der hedder VRO-E6-celler. Så det er nogle særlige celler, man typisk bruger, når man vil lave test på, hvordan virus formerer sig og hvordan virus opfører sig generelt. De er meget mindre brugt, og det er også det, de brugte i det her studie fra 2004, jeg gennemgik lige før. Så med Remdesivir og Klokin har de 3 forskellige måder at behandle cellerne på. Den ene, det er det, de kalder full time. Det vil sige, at de tager cellerne, så behandler de dem med det ene af de her 2 lægemidler, enten Remdesivir eller Klokin. Så lader de dem sidde og hygge lidt i det. Så tager de bagefter og inficerer cellerne med virus. Og så fortsætter de behandlingen efterfølgende med lægemidlet. Det vil sige både før og efter infektion med viruset. Og der kan man se her, at det her det er så procentvis inhibition af viruset. Der kan man se, at Remdesivir giver omkring en 50% inhibition eller inhibering af virus. Hvor at Klokin derimod ligger op på omkring 80. Det de kalder entry er lidt anderledes. Det er hvor de kun giver behandling af lægemidlet på raske celler. Det vil sige, at de tager nogle celler, der ikke fejler noget, og så behandler de dem med lægemidlet, enten Remdesivir eller Klokin. Så giver de cellen virus, og sørger for bagefter at skylle lægemidlet væk igen, så der ikke er noget lægemiddel i opløsningen. Og så ser de, om cellerne har større sandsynlighed, eller om man oplever en inhibition. Og kan vi altså se, at Remdesivir slet ikke har nogen effekt, hvis man kun behandler før, at der bliver inficeret med det her virus. Hvorimod Klokin faktisk stadigvæk har en ret betragtelig inhibition, og kan måske på nogen måde, det her det er total spekulation fra min side, så det skal I ikke tage for gode varer, men kan måske vise noget om den her effekt ved, at Klokin faktisk akkumuleres ind i cellerne. Og den sidste søjle her i diagrammet, det er hvor man kun giver behandling efter, at cellerne er blevet inficeret med virus. Så det vil sige, behandlingen kun er fundet sted på celler, der i forvejen var syge. Og vi kan se, at Klokin har en effekt på alle sammen, hvorimod at Remdesivir ikke virker som sådan en form for forbehandling. Og de ender med, at på baggrund af de her, det her studie i nogle celler,
Så det er bare nogle celler. Det er ikke et dyr. Det er ikke et menneske. Der ender de med at konkludere, at klokin er et billigt og sikkert lægemiddel, som har været brugt i mange år. Og derfor så mener de, at man bør prøve. De siger ikke, at man skal gå ud og behandle patienter med det, men at man burde prøve at undersøge, om det har en effekt i menneskelige patienter. Og det synes jeg egentlig er en meget nøgtern konklusion at sige, okay, det her lægemiddel har en effekt i celler. Vi vil gerne anbefale, at man prøver det i mennesker, som er ramt. I stedet for at sige et eller andet, altså prøv at komme med et eller andet om, at vi forventer, at det her det kommer til at virke. Det synes jeg er en noget mere fornuftig måde at forholde sig til de her resultater på. Det her det er ikke det eneste studie, der er kommet ud. I øjeblikket der er der alene i Kina, tror jeg, 20 forskellige studier i gang, hvor man prøver at teste klokin og også klokin i forbindelse med alle mulige andre lægemidler imod coronavirus. Der er et studie her, som har fået temmelig meget opmærksomhed. Det udkom for ganske få dage siden, og er derfor også i sådan et relativt grimt format her. Så I kan se, det ligner ikke den artikel, jeg viste før. Det er fordi, det her det egentlig er et preprint. Den er ikke publiceret endnu, den her artikel her, sådan rigtigt, og ser derfor sådan lidt overskueligt ud. Men der har de igen taget, og ligesom i den artikel her før, har de taget og lavet et studie på celler, så igen in vitro, hvor de har testet, hvordan at hydroxyklokin virker. Det studie her, det er bare på almindelig klokin. På at se, hvordan det behandler den her SARS-2, eller coronavirus 2, som de så kalder den. Og de har sådan en pointe her, som er lidt interessant, hvor de når frem til, at det kunne være interessant at prøve. Og jeg vil prøve at understrege nogle ret væsentlige dele af deres artikel her. Og som I kan se, den er totalt uoverskuelig, den her artikel. Den, så vidt jeg husker, så er den fuldstændig frit tilgængelig, så man kan selv prøve at google titlen derop, hvis man gerne vil læse hele studiet selv. Men det, der egentlig er interessant, det er deres konklusioner her. Så for det første, så finder de ud af, at klokin og hydroxyklokin virker lidt forskelligt. Så det, jeg har understreget heroppe i blå, det er effekten af klokin, hvor de finder ud af, at dens effektive dosis er omkring de her 24 millimolær. Og hvis man altså kun giver behandling i 24 timer, og for hydroxyklokin er den betydeligt lavere, der er den kun 6. Så det vil sige, at den dose, der skal til, når man bruger hydroxyklokin, er lavere. Og nu skal jeg se her engang. De kommer så med en længere diskussion her, hvor de viser, at begge stoffer er antivirale, og at de virker imod den her SARS-CoV-2-infektion, altså i celler. Og på baggrunden af det her, der anbefaler de så hydroxyklokin som behandling. Og det gør de, fordi at man behøver, den dosis, man skal give, er mindre. Og det gør, at stoffet generelt er sikrere at bruge for eventuelle patienter. Og de tager oven i købet og laver sådan en simulation af et menneske, så man kan lidt simulere kroppens optag og udskillelse af et stof. Det kan man simulere med et computerprogram. Og det prøver de at simulere, når så frem til et bud på en mulig dosis, man kunne give mennesker. Og det har de sådan nogle figurer, der viser her. Så det her det er computersimulationer for, hvordan at koncentrationen af stoffet er i kroppen over tid, som de bruger til at forudsige de her mulige doser. Det kan være meget interessant, hvis man synes, noget farmakokinetik er interessant. Så kan man prøve at gå ind og læse det. Det er ikke så svært tilgængeligt. Det, jeg gerne vil vise jer her, det er den her figur 1, som er til sidst. Så det her det er et studie, der minder rigtig meget om det, vi så tidligere. Den her artikel af Wang og hans kolleger, hvor man prøver at undersøge, jamen, hvad sker der, hvis vi bare behandler efter, at cellerne er blevet inficeret med coronavirus. Så det er de to øverste plots her, A og B, hvor vi kan se, at hvis vi behandler i 48 timer, og den måde, man skal forstå det her plot på, det er, at ud af x-aksen har vi igen koncentrationen af klokin, og op ad y-aksen har vi mængden af inhibition. Og det, man går efter, det er det her magiske tal 50. Og der kan vi se, at den grønne linje, der hvor man behandler i 48 timer, der skal vi ligesom bruge mindre af lægemidlet for at krydse den her linje. Hvorimod, hvis vi kun behandler i 24 timer, så skal der altså lidt mere til for at krydse den her magiske grænse her. Kigger vi på hydroxyklokin, kan vi se, at de her linjer generelt er meget længere over mod venstre. Det vil sige, at
Så til højre her, det er behandlingen med hydroxychloroquin. Og det er generelt der, man gerne vil være, for det betyder, at der simpelthen skal bruges en mindre dosis til at behandle de her syge celler. Det, de kalder profylaktisk behandling, det er, hvor man behandler før cellen bliver inficeret, det vil sige nærmest forebyggende behandling. Og der kan de se, at det har en effekt, men som I kan se, effekten af chloroquin er betydeligt lavere her, så vi når aldrig op på de her høje inhibitioner eller inhiberinger, som vi gjorde tidligere. De er meget lavere nu. Det giver god mening. Og det samme for hydroxychloroquin. Der ser vi også, at effekten er lavere, og at det kræver noget mere stoffet, hvis man gerne vil bruge det forebyggende. Men de er meget positive i forhold til at prøve at køre videre med de her tests og eventuelt teste på syge mennesker. Og det eneste studie, der er, det eneste studie, der findes lige nu i skrivende stund, det er et studie fra Frankrig. Det udkom for ganske, ganske få dage siden, jeg kan faktisk ikke huske hvornår, og har givet anledning til en decideret, jeg vil nærmest kalde det, hysteri i internationale medier. Og jeg vil prøve at gennemgå, hvad de har gjort i det her studie, men det er udført af Didier Raoult, som er leder for et større hospital nede i Marseille i Frankrig, og selvfølgelig en masse af hans kolleger, hvor de har taget og lavet det, der hedder et open label, non-randomized clinical trial. Så hvad betyder det? Så open label, det er noget, som ikke er sådan særlig klassisk inden for medicin. Så normalt vil man ikke fortælle folk, hvad man giver dem. Og særligt, hvis det er en kontrolgruppe, som ikke får noget medicin, så siger man heller ikke til dem, du får i øvrigt ikke noget medicin. Man vil gerne have, at patienten ikke ved, hvad de får, for at sikre sig, at de ikke kommer til at have en prædefineret mening om, hvorvidt de nu er på vej til at blive raske eller ej. I det her studie, der har alle fået at vide, hvad de har fået. Dem, der ikke har fået noget, har også fået at vide, du får ikke noget. Dem, der har fået hydroxychloroquin, har fået at vide, du får hydroxychloroquin. Derudover, så er det ikke kun hydroxychloroquin, de tester. De tester også det her azithromycin, som er et antibakterielt lægemiddel, som man plejer at bruge f.eks. imod lungebetændelse, som simpelthen kan slå infektioner ned. Yderligere, så er det her også non-randomized. Så normalt, når man laver kliniske tests på mennesker, og også på dyr for den sags skyld, så gør man det fuldstændig tilfældigt. Det vil sige, at man får simpelthen en computer til at generere nogle grupper af mennesker. Den ene gruppe bliver kontrolgruppen, og den anden gruppe bliver den gruppe, der får behandling. Og så prøver man at stykke de her to kontrolgrupper sammen på en bred vifte af parametre, sådan, så de alle sammen har nogenlunde samme gennemsnitsalder, nogenlunde samme BMI, nogenlunde samme det ene og det andet og det tredje. Er der altid mange forskellige parametre, sådan, så man har to grupper, der er nogenlunde sammenlignelige, men det er fuldstændig tilfældigt, hvem der er individer. Det har de ikke gjort her. Så det her, det er ikke tilfældigt, og det er open label, så alle ved, hvad de er blevet behandlet med. Det er meget vigtigt at have med i hovedet. De begynder så at gennemgå nogle forskellige beskrivelser af deres studie her, og det er som sagt det eneste studie, der er lige nu på det her, og det har endnu ikke været igennem peer review. Det er endnu en vigtig, vigtig faktor at have med her, at når man publicerer videnskabelige artikler, så sender man den ind til et tidsskrift, og så sender de den ud til nogle fagfæller. Så hvis jeg som kemiker gerne vil publicere et eller andet, så sender jeg det ind til et tidsskrift, og så sender de det ud til nogle kolleger, som jeg ikke aner, hvem er, og så kommer de med deres mening om min forskning. Kan jeg tillade mig at sige de ting, jeg gør i min konklusion? Er mine resultater gode nok til at underbygge min pointe? Bør jeg lave flere eksperimenter? Det er hele grundstenen i moderne forskning, og den eneste måde, hvorpå vi kan sikre os, at det rent faktisk er troværdigt, det der kommer ud. Den her artikel har ikke været igennem peer review endnu, så det er udelukkende forfatterne, der har stået bag alt, vi ser her. Godt. Lad os prøve at hoppe ind i det. Så de kommer med en introduktion her, hvor de prøver at beskrive lidt forskellige ting omkring deres studie. Og der er særligt en ting, jeg gerne lige vil vise i starten. For I kan se her, det de beskriver i starten, det er informed consent og procedure. Altså hvor de går igennem, hvordan har vi lavet det her studie. Hvordan laver vi de her forskellige tests af, hvor meget er virus, der er i blodet på folk osv. Jeg tror jo ikke, det er noget lungehaløjs, de tester det på. Hvorom alting er, så det jeg gerne vil have noget opmærksomhed hen mod, det er det afsnit, der handler om demographics, som er hernede på side 10. Så i alt, der har de 42 patienter på den her afdeling, hvor de har lavet deres studie. Og de har valgt at inkludere 36 af dem i det studie, vi læser her,
Fordi de mødte ligesom de her kriterier for at komme ind. Det var blandt andet, at man ikke er gravid og ikke er allergisk over for klokin. Og så, og ganske rigtigt, som der bliver kommenteret herinde på Twitch nu, at man kunne godt tænke sig, at alt det, jeg har sagt nu om, at det her det er non-randomized, open label, ikke peer-reviewed, at det så gør det her ekstremt utroværdigt. Det gør det ikke. Altså, man skal bare have visse forbehold, når man læser det. Det betyder ikke, at ting, der bliver publiceret den måde her, er løgnagtige eller noget som helst. Man er bare nødt til at have nogle forbehold. Man er nødt til at have nogle forbehold, når man læser sådan noget her. Så i alt, ud af de her 36 patienter, som er med i studiet, der har de givet 26 af dem hydroxyklokin, og de resterende 16, det er så bare deres kontrolgruppe. Og det er meget interessant, fordi i den her kontrolgruppe ligger der jo så også de 6 personer, som ikke var en del af inclusion criteria. Og det vil sige, at det er 6 personer, som faktisk ikke kan være med i studiet, fordi de potentielt set ikke kan modtage medicinen. Så det her non-randomized kommer ind i billedet, for det er jo ikke tilfældigt lige pludselig, hvem det er, der er med, og hvem der ikke er med. Ud af de her 26 patienter, der giver de så 6 af dem noget... undskyld, det er en anden historie. 6 af de her patienter, som ligesom blev en del af studiet, af de 26, dem tabte de undervejs. Og så kan man spørge, hvordan endte de med at falde ud af studiet? Jamen, der var 3 af dem, som endte med at blive indlagt på intensiv, og derfor ikke kunne være med i det her studie. Så der står her, 3 patients were transferred to intensive care unit. Udover det var der en, der døde, og så var der en, der valgte at forlade hospitalet, og en, der nægtede at modtage behandlingen. Så det er ligesom det, der står her. Hvor at i deres kontrolgruppe, som bestod af de resterende 16, der var alle med hele studiet igennem. Godt. Så lad os prøve at kigge på deres resultater her. Så de når ind i... Så det her det er direkte deres resultater. Jeg kommer til at vise nogle grafer om lidt. Men de viser her, at efter 6 dage, så de stopper testen efter 6 dage. De behandler kun de her patienter i 6 dage. Der viser de, at 70% af dem, der blev behandlet med hydroxyklokin, de blev, og det er det, de kalder virologically cured. Det vil sige, at de ikke kan måle virus i deres blod. Og der var det kun 12,5% i deres kontrolgruppe. Og det vil sige 2 patienter. Og hvis vi kigger på, hvordan det her det virker i kombination med deres antibakterielle, deres antiinflammatoriske, eller hvad skal vi kalde det, antibiotika, det her azithromycin, der ser de, at 100% af patienterne er raske. Så det er lidt interessant. Så skal vi prøve at kigge lidt på, hvordan de her, og de anbefaler sig til sidst, at for ethical reasons, altså etiske årsager, så vælger de, at på grund af de her resultater, synes de er så vigtige, så vælger de at dele dem med os, til trods for, at det er meget tidligt det her. Fordi de mener, at der er øjeblikkeligt har behov for en bedre behandling af den her coronavirus. Og de... synes jeg er lidt hardcore, men det vender jeg lige tilbage til. Vi kan prøve at vise nogle af deres resultater hernede. Så her til sidst er alle deres tabeller for, hvordan kontrolgrupperne klarer sig. Det er det tal, jeg lige har læst op nu med, hvordan de klarer sig efter nogle dage. Her der kan vi se listen over patienter. Så det her det er listen over alle, der var med i deres studie, hvor vi kan se blandt andet deres alder herude. Og vi kan se, om det er mænd eller kvinder. Og vi kan se alle mulige forskellige ting omkring, hvornår de er blevet syge osv. Og den første andel af patienterne, det vil sige hele den her del her, der kan vi se, at de bliver ikke behandlet med hydroxyklokin. Så der står no her. Og det er ligesom deres kontrolgruppe, som de kan bruge til at se, okay, hvordan klarer det sig. Og alle her nedunder bliver behandlet med hydroxyklokin. Og vi kan se herover den søjle her, den beskriver, om de også får det her antibiotika, som jeg snakkede om tidligere. Og der er det altså kun 6 af patienterne, der får kombinationen af antibiotika og hydroxyklokin. Og herude der kan I så se, hvad koncentrationen af det her virus
var i patienterne efter dag 1, 2 og indtil dag 6. Og de prøvede så at illustrere det her data med sådan nogle plots her, hvor man kan se, jamen, hvor mange patienter har en positiv test for coronavirus. Altså hvor mange bliver testet positiv, som dagene går. Og i starten der er det alle sammen. Og efter dag 1, der er der allerede en af dem i kontrolgruppen, der er blevet testet. Eller er det to? Jeg kan ikke lige huske antallene nu. Men i hvert fald kan vi se, at kontrolgruppen bliver sådan forholdsvis jævn, der ender med at have en kureringsgrad på cirka 80. Eller undskyld, på cirka 20. Så det er lige omkring 20% af patienterne her, der er, eller var det 12,5, de sagde tidligere, der ender med at være kureret, hvorimod at det er 70% af dem, der får hydroxychloroquine, som bliver behandlet. Og hernede, der har vi så et plot, der viser kombinationen af hydroxychloroquine og det her antibiotika, hvor vi kan se, at der ender det faktisk med, at alle seks i den her gruppe her, de er testet negativ for coronavirus, det vil sige, ifølge forfatterne her, helbredt. Og så er det så her, vi skal spørge os selv, er det her overvældende, og er det et bevis på, at kloroquin og hydroxychloroquin er en effektiv behandling af corona? Der er særligt en ting, jeg gerne vil rette opmærksomheden hen mod, som ud over de ting, jeg har nævnt, at det er open label, at det ikke er tilfældigt, og at det faktisk heller ikke endnu er peer review, det her, som gør, at vi, det er i hvert fald tre forbehold, vi bør tage, som bør gøre, at vi i hvert fald er forholdsvis forsigtige i forhold til, hvad vi konkluderer på det her. En meget væsentlig del af det her, det er, at det altså kun er seks af patienterne, så de resterende seks hernede, som har fået behandlingen med både hydroxychloroquine og det her antibiotika. Og jeg ved ikke, om jeg vil personligt ture at sætte en masse i sving i forhold til medicinsk behandling af en lang række syge mennesker på baggrund af et studie på seks personer. Det er kun seks mennesker, der har fået den her behandling, og de er ikke udvalgt tilfældigt. Det er nogle, synes jeg, temmelig væsentlige disclaimers, vi skal tage os. Og jeg vil sige, og nu vil jeg stille og roligt begynde at bevæge mig over mod en konklusion på det her, fordi man kan mene om det her studie, hvad man vil. Jeg er ikke blæst om kul af det. Jeg synes, det er super, at vi begynder at få nogle data. Forstå mig ret. Det er virkelig, virkelig positivt, at vi begynder at få nogle data på behandling af mennesker. Og det vil være super fedt, hvis det virkede, fordi hydroxychloroquine er et billigt lægemiddel, så vi vil også have mulighed for at behandle folk i lande, hvor der er et privatiseret sundhedssystem, uden at de bliver fuldstændig ruineret. Men det her, det er stadig ikke et bevis på, synes jeg, at kloroquin eller hydroxychloroquin er en effektiv behandling af coronavirus. Det vil kræve et ordentligt og efter min mening tilfældigt studie af en større gruppe mennesker at kunne gøre det her. Jeg har læst en del studier på mennesker, hvor der for eksempel kun har været en gruppe på 100, der har været med i studiet, og de bliver ofte sablet ned for at have for få patienter inkluderet i studiet. Det her studie har kun 32, nej 42 undskyld. Det må siges at være betydeligt smallere grundlag. Jeg ved heller ikke helt, hvordan at man skal tyde. Så de seks patienter, der ender med at få den kombinerede behandling af antibiotika og hydroxychloroquine, der er den ældste af patienterne er 60. Jeg ved heller ikke, hvor repræsentativt det så er for den generelle behandling, for man kan se i hvert fald i deres øvrige deltagere i studiet, har der været en del, der har været betydeligt ældre. Jeg ved ikke, altså det skal jeg ikke gøre mig til dommer over. Men hvad kan vi så bruge det her til? Jamen altså, vi kan bruge det til en form for rettesnor. Altså alt data er velkommen, men den reaktion, vi har set fra flere lande, blandt andet Korea, der nu anbefaler behandlingen af patienter med kloroquin. Frankrig har også lige annonceret det samme i dag. Og at vi har præsident Trump, der her for nylig går ud og siger, jamen det kører bare, vi begynder at køre med kloroquin. Det kan også have nogle negative effekter, som man skal huske at have for øje, fordi kloroquin har været meget udbredt som malariamedicin, og derfor er der mange, der ligger hjemme med det. Og hvis mennesker bare, sådan uden videre af frygt, begynder at spise kloroquin, så har vi altså et kæmpe problem i forhold til, at folk risikerer at få en overdosis, og det kan være giftigt, og det kan folk dø af. Og jeg tænker særligt i udviklingslande som Afrika, hvor
malaria-medicin, eller ikke, Afrika er jo selvfølgelig ikke et land, men udviklingsland i både Afrika og Asien, hvor malaria er meget udbredt, og hvor folk formentlig har det her præparat, kunne jeg også godt frygte, at sådan nogle udtalelser kan føre til, at folk begynder at selvmedicinere. Og det er ikke en situation, vi skal ende i. Man kunne også frygte, at det begynder at føre til, at i lande, hvor klokin ikke er receptpligtigt, at folk bare begynder at hamstre det. Det har jeg faktisk svært ved at forestille mig, at ikke kommer til at ske. Så der kan vi være meget heldige i Danmark i hvert fald, at det er receptpligtigt. Fordi så kommer vi i hvert fald ikke til at se alle mulige tumper, der sidder og linser apotekerne for det. Og der bliver spurgt i chatten på Twitch om, hvad er næste trin så? Jamen næste trin er præcis det, vi har set her, at flere hospitaler begynder at lave de her tests. Der er, som jeg nævnte tidligere, jeg tror det er 20 studier, der er i gang lige nu på effekten af klokin og hydroxyklokin alene i Kina. Der kører tests i Frankrig stadigvæk, der kører tests i Korea, altså over hele verden af det her ting. Så det vi kan gøre nu, og det som jeg tror, at rigtig mange fagfolk, og formentlig også Lægemiddelstyrelsen vil mene, det er at tro på, at de metoder, vi har brugt i videnskaben historisk, nok også kan sejre nu. Og få reelle data, man kan bruge til noget, og reelle resultater, man kan bruge til noget, det kræver tid. Og det kan være rigtig frustrerende, når man står i en krise, at man skal vente på data. Men det skal man nogle gange, for det tager tid at generere, og det tager tid at lave ordentlig forskning. Og dermed skal vi også passe på, at vi ikke ryger for meget med på en populistisk vogn, som hurtigt kan blive meget fraværende for fakta. Fordi ganske vist har vi set en effekt her, men vi er også nødt til at forholde os kritisk og sige, at det her nok til, at vi tør at bare kaste os ud i en hardcore behandling. Det er patienter, der kun er fulgt ind til dag 6. Det er altså rimelig kort tid og rimelig lille mængde patienter. Der bliver også spurgt, hvorfor har de ikke bare brugt flere patienter? Jamen, de er jo nødt til at... nu kommer jeg til at trykke på noget her. De bliver nødt til at bruge de patienter, de har til rådighed. Jeg tror simpelthen bare, at de ikke har haft flere på den afdeling, hvor de har lavet studiet. I den her henseende vil jeg gerne lave et throwback til sidste uge. I sidste uge fortalte jeg om remdesivir, som oprindeligt blev introduceret som et enormt lovende lægemiddel i behandling af Ebola, og jeg brugte rigtig meget tid på at gennemgå en Nature-artikel fra 2016, hvor de viser en meget, meget klar effekt i behandling af Ebola i sådan nogle makakaber. Men den ekstra forklaring til den historie er jo, at netop i 2019, hvilket jeg også gennemgik i sidste uge, der fandt man ud af, at det altså ikke har en ønsket effekt, når man behandler mennesker, der har Ebola. Så vi skal passe på med ikke at konkludere for meget på relativt nye studier, fordi det kan sagtens være, når vi rent faktisk begynder at teste mennesker, at billedet bliver et helt andet. Og særligt hvis man går fra at teste celler i en petriskål til at teste rigtige mennesker, kan der altså være kæmpe stor forskel. Så hvad kan vi gøre? Vi kan vælge at følge, hvad vi får at vide af myndighederne. Vi kan fortsætte med at holde os langt væk fra hinanden. Vi kan fortsætte med at følge de anbefalinger, vi får, hvis vi ringer til lægen og siger, at vi er syge, så er man formentlig bare blevet om at blive hjemme. Og så må vi se, hvornår myndighederne finder på en ny plan. Og jeg vil sige, hvis man synes, at den her fos, der er omkring klokin for tiden, hvis man synes, det er spændende at følge med i, så vil jeg gerne komme med en anbefaling, som er, at Knud Brix laver en podcast på DR's P1, som hedder Genstart. Og han lavede et afsnit her i går, tror jeg det var, eller for 2 dage siden, der hedder Kvaksalver, hvor han interviewer Stig Eggert, som er ham lægen her, der har taget imod Lægemiddelstyrelsens anbefaling og udskrevet klokin til patienter, han mente var i risikogruppen. Det er meget interessant at høre. Det belyser primært Stig Eggerts side af sagen, hvilket også er helt fint. Vi skal også huske på, at han er altså en del af det her studie, der kører på Hvidovre Hospital lige nu, hvor de prøver at teste effekten her. Og så er spørgsmålet, det her klokin, hvis det viser sig, at det har en effekt, det ved vi stadig ikke, om det har. Vi ved ikke. Vi kan ikke sige, at det ikke virker. Vi kan samtidig heller ikke sige, at det virker bare. Der mangler vi altså yderligere studier. Vil det være noget, som vi kan behandle alle med? Det er det store spørgsmål. Det tror jeg ikke, vi kommer til at se. Det er også det, de har anbefalet i Korea. Så det er de her guidelines, jeg snakkede om tidligere. De anbefaler faktisk, at unge mennesker med relativt milde symptomer,
at dem skal man bare lade være med at behandle, og så nøjes med kun at behandle dem, som udviser meget slemme symptomer, og dem, som er særligt i risikogruppen. Og det her studie i Frankrig, det blev beskrevet meget tæt af de franske medier også, så det her er en artikel fra for 4 dage siden, og de kommer endda også med deres egen lille disclaimer til Didier Raoult's arbejde her i Marseille, hvor han skriver, at han er den første, der har lavet de her menneskeforsøg her, men at og de siger her, som tyder på at have konkluderende resultater, men der er stadig tvivl, fordi at de præcise data er ikke blevet udsendt nu. De kommer senere, det var der også nogen, der spurgte til inde i chatten. Jeg tror helt sikkert, der kommer en opfølgning på de her patienter, og det er endnu ikke blevet peer-reviewed, så man er nødt til at tage det her med forbehold. Så nu vil jeg prøve at gennemgå syntesen af klokin, og som lovet, så har jeg også nogle indslag med fra nogle andre kemikere ude på studiet, som jeg også glæder mig til at vise jer. Det er altid interessant at se, hvad andre folks bud er, men jeg vil starte med at gennemgå den oprindelige syntese, som var den Hans Andersag lavede tilbage i starten af 30'erne hos Bayer. Og det er en syntese i alt en 4-5 trin. Så det første trin her, det er metaklorvanillin, der reagerer med den her oxaloedikesyre. Og jeg har markeret det forkerte oxygen blot her, kan jeg se. Det er den her keton her, der laver imindansen under fraspaltning af vand. Det er ikke esteren selvfølgelig. Så I kan se, at begge estre er bevaret herover. Og det næste trin i hans syntese her, det er en, termisk aktiveret reaktion. Så det er egentlig bare at varme reaktionen godt op, og på den måde, så kan man få noget kemi til at foregå, som måske ikke vil ske spontant under normale omstændigheder. Og jeg har valgt at illustrere det her som et tab af af etanoat. Man kunne sagtens forestille sig, at nukleofil angreb fra aromaten sker, imens der stadig sidder en etylsubstituent på, og vi får dannet et tetraedrisk intermediat, som så fraspalder etanoat. Det er egentlig ikke så væsentligt. Bottom line er i hvert fald, at vi får et nukleofil angreb ind på den her carbonylgruppe, sådan så at vi kan få dannet noget, der begynder at ligne i større grad vores kinolin-kerne her i molekylet. Og jeg prøver lige at have tændt for min telefon her, så jeg kan følge med i chatten, hvis I har nogen kommentarer. Sådan der. Der skulle gerne være styr på det nu. Og det sidste trin i sådan en elektrofil aromatisk substitution er jo altid, at vi får elimineret en proton, så vi får gendannet et aromatisk system. Og så har vi altså fået dannet noget her, som allerede nu begynder at ligne sådan et 4-pyridon system. Og der har vi en ketoenol-tautomer, så vi har sådan en tautomer herover, som formentlig er den dominerende, hvor vi har fået det her aromatiske system, så det på mange måder minder lidt om fenol, som jo egentlig også har en ketoenol-tautomer. Det næste trin er så en forsæbning. Jeg forestiller mig, at det er gjort i natriumhydroxid, hvor de får deprotoneret deres carboxyl, forsæbet deres ester til et carboxylat, som så kan dekarboxylere. Og der kan være flere forskellige måder, man kan forestille sig, at det her sker på. Enten så kan det ske ved dannelsen af den her anion, som så godt nok er temmelig grim, så det er ikke sikkert, det er det, der sker. Det kunne også være, at den henter en proton allerede i det her dekarboxyleringstrin, så vi ikke får dannet den her anion. En helt tredje mulighed er, at man måske kunne forestille sig, at det kunne ske under neutrale betingelser, sådan så at protonen egentlig ender på nitrogen, og så vi ender med at have sådan en, et molekyl, der totalt set ikke har nogen ladning. Det er ikke så væsentligt. Hvor med alting er, så får de lavet den her dekarboxylering, og får det her kinolin/4-pyridon-lignende stof ud. Den her alkohol kan man skifte ud med et klor, ved at bruge fosforylklorid, og mekanismen for det er egentlig meget simpel, at du har alkoholen, som adderer til fosforylklorid under tab af en af kloriderne, og det klorid angriber så tilbage og sparker det her ud som living group. Og på den måde får vi dannet vores
halogenerede aromatiske forbindelser her. Og de her kinolinderivater og generelt pyridinlignende forbindelser er rigtig reaktive over for nukleofil aromatisk substitution. Så det vil vi kalde en snar reaktion. Og grunden til det er, at det her det er forholdsvis elektronfattige aromater. Så en primær amin som den her kan for eksempel sagtens addere ind, og det vil give anledning til en resonansstabiliseret negativ ladning i det aromatiske system, som er særligt stabiliseret, så fremt at det nukleofile angreb sker på enten 2 eller 4 positionen. Og det er lige præcis det, vi er ude i her. Og så kan vi så stå med det her molekyl og spørge sig, jamen, hvorfor sker den nukleofile aromatiske substitution ikke på det klor, der sidder over på 7 positionen? Og det er ganske enkelt fordi, at hvis vi gør det, så vil vi skulle bryde det aromatiske system i en benzenring. Og nu kommer jeg til at sige noget, der måske lyder lidt underligt, men benzenringen er mere aromatiske end de her pyridinlignende aromater. Så det vil sige, at for at bryde aromaticiteten der skal man altså betale en noget større bøde, og derfor så vil halider på benzenderivater være betydeligt mindre reaktive end sådan en elektronfattig pyridinlignende aromat. Hvis vi havde haft en nitrogruppe siddende på, så havde en snar reaktion fundet sted endnu mere, eller endnu lettere, fordi så ville du have en endnu mere elektronfattig aromat, og så ville det være nemmere at have en negativ ladning der. Vi tog det godt. Skal lige huske at drikke den her gin og tonic her. Så det er altså Hans Andersarks syntese af, af klorokin. Og synes jeg, meget, meget simpel, meget lige til, og er faktisk meget tæt på flere af de forslag, I er kommet med, så det bliver meget interessant at lige sammenligne. Jeg har lige et sidste forslag, jeg vil prøve at vise her. Så det molekyl, vi har her, er der nogen af jer, der kender det? Det kan jeg lige prøve at spørge ude i Twitch-chatten. Og det her trin her er i hele taget rimelig vildt. Det sker i et trin, det her. Der bliver sagt, man kan da ikke købe den der amin. Nej, det er meget rigtigt. Men jeg kommer til at vise nogle bud senere fra nogle af jer på, hvordan man kan syntetisere den. Så det er sådan en lille easter egg til senere. Meget gode pointe. Men det molekyl lige her, så den her cykliske diester, hvis vi skal kalde det. Nogen der ved, hvad det er? Det kan godt være, det er, fordi mit stream er forsinket i forhold til, hvor jeg sidder nu. Men jeg kan ikke. Der kommer et første forslag i Meldrums Acid, lige præcis. Så det er et lidt specielt molekyl, det her. Så vi er vant til at se, at sådan nogle protoner her, som sidder ved siden af to karbonylgrupper, at de er særligt sure. Så vi kender for eksempel malonester, som nogle forholdsvis sure protoner, og minder meget om det her. Så det, man kan nærmest forestille sig det her som en cyklisk udgave af malonester. Malonesters pKa-værdi er omkring 13. pKa-værdien for Meldrums acid er omkring 5, og det er altså den proton, der sidder to protoner. Og når man fjerner den ene af dem, det er meget, meget nemt. Og har en pKa på lige omkring 5, så omkring en lige så stærk syre som eddikesyre. Og det er meget overraskende. Første gang, man lige bliver introduceret for det her. Og det her molekyl af, ved jeg i hvert fald, er rigtig mange syntesekemikers yndlingsmolekyl, fordi det kan alle mulige sindssyge ting. Og det her, det er et eksempel på en af dem. Så hvis man reagerer Meldrums acid med trimetyl ortoformat, så det er ortoesteren af myresyre, der vil man kunne få dannet metylformat og den her anion af Meldrums acid. Og jeg forestiller mig, at man kan få en form for knøbenakke lignende kondensation af de to molekyler, så man får dannet sådan noget her. Og jeg vil antage, at sådan en god Michael acceptor her vil kunne reagere med det her anilinderivat, som Hans Andersak også startede sin syntese med, sådan så at vi kan få dannet det her intermediat. Og når det kollapser, så er der to muligheder. Vi får gendannet vores karbonylforbindelse og får gendannet dobbeltbinding her. Og der kan vi altså miste enten et alkoxid eller et hydroxid via sådan en ETB-mekanisme. Eller vi kan smide anilin igen. Og det er klart,
hvad skal vi sige, mest oplagt at smide Annelien som living group. Det er trods alt den bedste living group. Men det, der er det særlige, det er, at hvis vi bare smider Annelien igen, jamen, så er vi tilbage, hvor vi startede, og så kan den få lov til at være tilbage. Men hvis det er alkoholatet, der bliver smidt ud, jamen, så har vi altså et molekyl her, som kan reagere yderligere intramolekylært, og på den måde kan vi ligesom få standset reaktionen og få fanget den. Og der kan ske en elektrofil aromatisk substitution på den ene af de her to estre, hvor vi får dannet det her intermediat, som lige pludselig begynder at ligne kinolin rigtig meget. Jeg har spurgt lidt ind til, hvordan man kommer frem til sådan en reaktion induktivt. Det er rigtigt, at man kan sidde efterfølgende, bare rationalisere det hele og sige, ej, hvor er det her nemt og overskueligt. Og det er selvfølgelig den klassiske bagside ved organisk syntese, det er, at i retrospekt ser alt meget simpelt ud. Det er ikke sikkert, at det her er den eneste måde, at Hans Andersark har prøvet at syntetisere molekylet på. Og der vil være uanet antal muligheder for at syntetisere det. Der er nogle ting, man som organisk kemiker stille og roligt begynder at lære. For eksempel så er Meldrums acid et meget almindeligt reagens at bruge i dannelsen af for eksempel kinoliner. Jeg tror, det her, det tror jeg er ganske almindeligt kendt kemi. Og helt standard for organisk kemiker er det, at man går ud og kigger i litteraturen og ser, jamen, er der et eller andet her, der giver mening? Og så prøver man at bruge det. Og de her, som jeg sagde tidligere, Meldrums acid kan alt muligt sjovt. Kan blandt andet smide ammoniak, ikke ammoniak, undskyld, acetone, ved sådan en lidt sjov omlejringsmekanisme her, så vi får dannet en carboxylsyre, og har den her beta-keto carboxylsyre lige pludselig. Og til dem af jer, der kan huske fra, jeg kan se, jeg har ikke fået tegnet den her tautomerisering færdig, det der det skulle have været en alkohol, og så en dobbeltbinding der, og undskyld, nej, det er rigtigt. Det er den her op. Jeg har tegnet en tautomer af, så kinolindavatet her vil også have en ligevægt her. Og hvis man kan huske fra det første kemikursus, man har, kemio, der kan sådan nogle beta-keto-ester og carboxylsyre forholdsvis simpelt dekarboxylere ved sådan et seksledet intermediat her, sådan så vi altså får den her, det her stof ud, som Hans Andersark også fik relativt tidligt i sin syntese, og så vil jeg egentlig bare anbefale, at man fulgte de samme trin som tidligere, ved at klorere det, og så reagere med aminen. Så det er umiddelbart mine to bud på det her molekyl. Det er jo et forholdsvis simpelt molekyl, må man sige, og derfor også ligeledes meget simpelt at syntetisere, og er dermed også af samme årsag meget, meget billigt at købe. Altså vi snakker hundredvis af millioner af piller med klokin, der er blevet produceret gennem tidens løb. Og de koster praktisk talt ingenting. Nu må vi se, hvis folk begynder at hoarde, det bliver det nok noget dyrere. Og nu kommer vi så til, at jeg vil prøve at gennemgå nogle af jeres synteseforslag. Så jeg har modtaget tre synteseforslag. Det første, jeg vil vise her, det har jeg fået fra Gobbe, så Andreas på kemi. Og han starter med samme byggeblok som Hans Andersark, og kører den her Konrad Limpach lignende syntese, så det er en navnereaktion, som er specifikt kendt for at kunne blive brugt til at lave de her kinolin-derivater. Og derudover har han også et bud på syntesen af amin byggeblokken her, så for eksempel at man kunne starte med den her carboxylsyre, lave den om til cyklerødet, addere et amin, så vi får dannet det her amid, og så lave en, der vil jeg nok have startet med bare at lave en helt almindelig reduktiv aminering, så vi først får lavet den primære amin her, og så bagefter reducere amidet ned. Men man kan måske godt slippe af sted med at gøre det i en omgang. Problemet kan nemlig være, at sådan nogle aminer her, de er meget, meget følsomme over for vand. Så hvis der kommer bare en lille smule vand, så er vi tilbage ved ketonen igen. Så et meget, meget godt bud på, hvordan man kunne syntetisere den her. Og så kan vi af forslaget her, at man laver, hvad der egentlig minder lidt om imindannelse igen på den her keton her. Og jeg synes egentlig, at der bliver spurgt om, hvad for en program mekanismerne er tegnet i. Så det, jeg har tegnet her, det er tegnet i ChemDraw, som er et program, vi har adgang til på universitetet, som er altså grotesk dyrt.
Og jeg tror ikke, det er noget, man har adgang til på nogen måde i gymnasierne. Men jeg tror, at man kan få lavet noget lignende i Marvin Sketch, hvis man er lidt færdig med det. Jeg tror, det er det, de bruger i industrien typisk. Så det sidste trin her, som er reaktionen imellem aminen og så den her karbonylforbindelse, er egentlig, jeg synes, ret godt tænkt. Men jeg er faktisk i tvivl, nu har jeg ikke selv så meget erfaring med at arbejde med den her type forbindelser, men den her forbindelse har jo en ret dominerende enol-tautomer, hvor det er et aromatisk system. Og hvis vi tænker, at det aromatiske system bare i nogen grad ligner fenol, så ved jeg ikke, hvor farbar den her vej er. Af den simple årsag, at jeg ikke rigtig mindes, at fenoler er sådan exceptionelt reaktive overfor aminer. Det kan sagtens være, at man kan lave nogle ting og sager. Jeg vil slet ikke udelukke det. Som sagt, det her det er jo rent hypotetisk. Men hvis man vil være på den sikre side, så kan man lave den her om til kloridet først, og så kører det bare derudad. Så det er et trin mere eller mindre. Men et super, super godt bud på syntesen, og super fedt med et rigtig simpelt bud på syntesen af den her byggeblok her. Og så hopper vi videre til Marius bud her, så han har givet nogle bogstaver til molekylerne, så aminen, der vi snakkede om tidligere, det er byggeklods A, og kører også med samme reaktion, den her Konrad Limpach-dannelse af kinolin-derivatet, så meget klassisk heterocyklisk kemi, Mogens vil være stolt, hvis han så det her, og igen en meget lignende addition af aminen til den her aromat her. Og det er igen de samme. Jeg tror, vi kunne rende ind i de samme problemer, som jeg nævnte tidligere, men man kan undgå det ved bare lige at lave et klorid og så lave additionen bagefter. Og Marius har lavet et bud på syntesen af den her amin byggeblok A, som starter med den her lidt finurlige reaktion, som jeg er ret sikker på, man kalder en Henry-reaktion. Så generelt for sådan nogle nitrosubstitueret alkaner, så er alfa-protonen forholdsvis sur, så den kan man deprotonere. Og så er spørgsmålet så, om den vil fungere som en, hvad skal vi sige, om den vil lave Michael-addition eller direkte addition på den her alfa-beta-umættede keton, undskyld, aldehyd. Der kunne jo godt være lidt i tvivl. Der har jeg ikke den store erfaring med, hvad præferencen vil være der. Men man kunne så bagefter lave en reduktiv aminering med en sekundær amin, så man får en amin produkt ud først, og så reducerer både nitrogruppen og den her dobbeltbinding med brint og carbon, eller brint med palladium på carbon. Og det synes jeg umiddelbart ser fint ud. Jeg ved ikke, hvor nemt det er at reducere sådan en alkyl nitroforbindelse her med palladium carbon, men det kan sikkert godt lade sig gøre. Så er der et ekstra bud på en syntese her, som starter med det her dihydrofuran derivat her, hvor forslaget det så er at addere diethyl natrium. Natrium diethylamid, må det hedde. Og det tror jeg faktisk er okay. Man kan sige, det vi får ud ved det nukleofile angreb her, det er jo ketoenolformen af en keton. Det tror jeg egentlig er en bedre nukleofil, end hvis vi bare gjorde det på tetrahydrofuran. Og tetrahydrofuran er bredt kendt som værende ustabilt i stærkt basiske miljøer, og det er netop på grund af sådan nogle polymeriseringsreaktioner, som man kunne frygte fra, eller som er i stil med det her. Så det tror jeg egentlig er okay, det her trin. Og så igen en reduktiv aminering, hvor vi først får adderet ammoniak under lidt syrekatalyse, og så til sidst bruger et mildt reduktionsmiddel til at reducere aminen. Så jeg synes begge er fine bud på syntesen af byggeblok A. Så super sejt. Og den sidste syntese, eller det sidste bud på en syntese, vi har her, det er fra Andreas Dam. Og det synes jeg er ret sejt, fordi den starter simpelthen med benzen. Og det er sådan en fin lille udfordring til en selv, at man kan jo prøve, når man foreslår en totalsyntese, at bare starte med benzen, og så se, hvor man kommer derud af. For det er ikke altid helt nemt. Men I kan lige få et øjeblik her til at kigge på det, mens jeg drikker noget gin og tonic, og så vil jeg prøve at gå det igennem.
Så det første trin, det er en nitrering af benzen, som foregår i salpetersyre og svovlsyre. Meget klassisk reaktion. Det næste trin, det er så en klorering. Og vi husker, at en nitrosubstituent, den er metadirigerende. Og derfor vil det være fair at antage, at klor kommer til at sidde i metapositionen. Problemet med det her, det er, at normalt, der er det lidt et endpoint, når man først har nitreret sin aromat, fordi de bliver så elektronfattige, at de stort set ikke deltager i elektrofil aromatisk substitution. Men jeg tror, hvis man nu hopper nok på den her, og sørger for at virkelig skrue op for temperaturen, og give den godt med klor, så tør jeg ikke afvise, at det her sagtens kunne lade sig gøre. Jeg tror sagtens, det kan lade sig gøre, men for at sætte det lidt i relief, når man laver frivillig kraftacyleringer, og også alkyleringer for den sags skyld, hvilket vi også kommer til senere, der er det altså ikke helt utraditionelt at bruge nitrobenzen som solvent, hvilket jeg synes illustrerer lidt, hvor ureaktive nitrobenzener er i sådan nogle elektrofile aromatiske substitutioner. Og den her nitrogruppe her, den kan man så tage og lave om til en diazoniumforbindelse, hvilket er, så vidt jeg husker, det første trin i en Sandmeier-reaktion. Og diazoniumforbindelser, de kan altså reduceres til aminen, hvilket er super fint. Man kunne også bare have reduceret nitroforbindelsen direkte med en lille smule zink under surbetingelser, eller noget jern under surbetingelser, så ryger nitrogrupper. Det har jeg selv haft store problemer med i min egen forskning. Det virker ganske fremragende, men det er træls, når man ikke vil have det sker. Så har vi en addition til den her dialdehyd. Og det ser jeg sådan set ikke de store problemer i, at vi smider noget vand. Det, der kunne være udfordringen, det kunne være, at vi simpelthen får additionen to gange, også til den anden ende af det her reagens, men det kunne man måske komme udenom ved at starte med at have en ester her i stedet for eksempel. Så var man også fri for at lave oxidationen bagefter, og så kunne man bare nøjes med at hydrolysere den. Det, jeg kunne forestille mig, at et stof, der er derhen af, nok ville være til at få fat i, eller lave relativt nemt. Og så får vi omdannelsen til syreklorid med thiolylklorid, også meget klassisk reaktion, fungerer ganske glimrende. Og jeg tror måske, personligt kunne jeg nok godt have været fristet af, allerede på det tidspunkt her, at reducere den her dobbeltbinding, for så at oxidere igen senere. Af den simple årsag, at som jeg sagde tidligere, de her aminer her er meget, meget følsomme over for vand. Så man vil virkelig skulle tage sig i agt for ikke at miste det her stof undervejs i syntesen. Men det her trin, hvor vi har syreklorid og giver det en stærk Lewis-syre, jamen, så får vi trukket et klorid af og får lavet den her meget stærke elektrofil, som er det klassiske intermediat i frivillige kraftacyleringer. Og vi husker, at frivillige kraftacyleringer er foretrækket i stedet for alkyleringer, af den senere simple årsag, at vi ikke får nogen omlejringer af kationer, så vi altid får lavet den her substitution på det terminale carbon. Og eller det nukleofile angreb på det terminale carbon. Og ganske rigtigt er Andreas nået frem til, at der må være to forskellige stereoisomerer af den her. Der må være den, vi gerne vil have fat i, og den, vi ikke så gerne vil have fat i. Og den, vi ikke så gerne vil have fat i, skriver han, den skal vi bare kyle ud. Det synes jeg er et fint forslag. Og det, der så er det heldige, det er, at vi nok ikke skal forvente at få særlig meget af den. Jeg tror ikke engang, at Hans Andersak beskriver den her. Jeg tror, det er meget klassisk, at man får det her produkt ud, hvor klor sidder i syvpositionen, simpelthen af steriske årsager. Godt. Så har vi så bliver spurgt, om det er en udfordring. Ja. Hvis vi gennemgår syntesen her af aminbyggeblokken, så starter den med det her klorid her, som formentlig kunne laves fra den tilsvarende alkohol, som jeg tror er kommercielt tilgængelig. Jeg ved heller ikke, om det kan sagtens være, at det her også er kommercielt tilgængeligt. Hvor vi så har en nukleofil substitution, klassisk SN2-kemi. Det har jeg svært ved at se, hvorfor det ikke skulle fungere, det her. Og altså, så skulle det være, fordi der var en konkurrerende reaktion med noget elimination eller et eller andet, men jeg tror ikke, det er det store problem. Så kommer der det her trin, som er et, jeg ikke rigtig kender, som er en addition til dobbeltbindingen af, hvad er det så, den hedder? Jeg tror bare, det hedder kloramin, faktisk. Og
Jeg skrev til Andreas, jeg har faktisk åbnet det forkerte billede her. Det er jeg ked af. Men han foreslog også, at man bare kunne lave en sur addition af ammoniak, altså med ammoniumklorid for eksempel. Og jeg synes egentlig, at ideen er rigtig god. Jeg kunne godt frygte lidt, at ammoniumklorid er en alt for svag syre til de her ting. At normalt, når vi laver de her Markovnikov-additioner til dobbeltbindinger, så vil vi gerne have en forholdsvis stærk syre, sådan så vi rent faktisk kan få dannet den her sekundære kation. Og det kræver en stærk syre. Men det er ikke et dårligt startpunkt, det her. Fordi hydroamineringer og dobbeltbindinger er helt almindelig kemi. Det kræver bare en metalkatalysator. Så der er særligt en reaktion, som flere af jer måske har hørt om, Buchwald-Hartwig-reaktionen minder lidt om. Og deres forskningsgruppe har også lavet flere forskellige metoder til at lave direkte addition til dobbeltbindinger, så hvor der ikke behøver at sidde et halid her. Og det er ofte overgangsmetaller, ofte lanthaniderne, man bruger til det, men der er også flere forskellige, jeg tror, siliciumbaserede og titaniumbaserede katalysatorer, der kan det samme. Så det kan man sagtens, det her. Og så bliver der foreslået en FMOC-beskyttelse af den primære amin, og så bagefter den her addition, som vi også har set tidligere til at lave en amin-derivatet. Og der tror jeg, hvis så frem det her trin virker, så behøver man ikke FMOC-beskyttelsen, tror jeg, af den simple årsag, at jeg tror ikke, at der er fare for, at der sker mere ballade her. Jeg tror heller ikke, at den her vil addere flere gange. For man kunne godt frygte, at så snart, at vi har fået lavet en sekundær amin, jamen, så er den muligvis mere nukleofil end udgangsstoffet, og så får vi balladen med dobbelt addition. Men vi skal huske på, at det her, det er jo noget, der minder lidt om anilin. Og aniliner er ikke nødvendigvis super gode nukleofil, fordi deres lump her er delokaliseret ind i det aromatiske system. Så det kunne man nok godt have sprunget over i FMOC'en. Og igen vil jeg nok anbefale, at man lige lavede kloridet først. Og så er der foreslået her til sidst en piperidin afbeskyttelse af FMOC-gruppen, som alle, der har haft KBO, vil kunne huske, at det er den måde, man fjerner FMOC på. Så helt generelt synes jeg, at det her det er tre super gode bud på syntesen af klokin. Det er virkelig fedt at se, at budene var forskellige og meget kreative, og altid fedt at se, når der er nogen, der starter fra benzen. Det er altså virkelig det er sådan en god udfordring, man kunne give sig selv en gang imellem. Så jeg har ikke så meget mere på hjerte end det her. Jeg håber, at det har været en fyldestgørende gennemgang af både historien bag klokin og syntesen. Jeg vil smutte igen og sørge for, at den her video kommer op på YouTube, så man kan stille spørgsmål derinde efterfølgende, hvis man har. Og ellers er man velkommen til at skrive direkte til mig, hvis der er et eller andet andet. Og så håber jeg, at I vil se med igen på tirsdag, hvor jeg regner med at lave et foredrag mere. Så tak fordi I gad at lytte med, og have en rigtig god dag derude.